hvis vi taler om sådan 13-18-årige, ikke, så undersøger dem og snakker med dem for at høre, hvor deprimerede de er. Kan der være et eller andet, der udløste det, eller hvor tung en depression er det, fordi det er der forskel på. Hvis en let depressioner, der er der nogle gange, man ikke behøver at give medicin, der kan man godt klare sig med terapi, især kognitiv terapi, vi bruger nu. Men er det sådan mere moderat til svær depression, så vil man sige, så har man brug for både biologisk behandling, men også psykologisk behandling. Og det medicin, jeg ville bruge, hvis det var, det var det, man kalder lykkepiller. Lykken kan jo ikke fås på tabletter. Og man kan ikke få lykken, men man kan godt blive stabiliseret i sin depression, få det bedre. Altså, hvis de har en sådan klokkeklar, klassisk, regelret depression, så er det jo antidepressiv medicin, ikke? Og der er en stor skala af mediciner, man kan vælge mellem. Nogle af de mediciner, dem som pressen kalder lykkepiller, og nogle andre er fortrinsvis nogen, som måske påvirker din døgnrytme. Vælge lidt ud fra, hvordan patienten ser ud, og hvilke symptomer der er, og selvfølgelig ud fra det, patienten ønsker, ikke? Meget, meget store forvejen, så vil jeg prøve et præparat, som ikke giver dem forhøjelse. Hvis de har rigtig meget angst, så kunne jeg måske vælge et præparat, som dæmper angsten fortrinsvis. Så der er masser at vælge på. Jeg vil altid ønske, at man havde lidt mere tid til sine patienter, vil jeg sige. Der er så mere nogle pakkeforløb. Vi kender kræftpakker, hjertepakker, og nu kan man også få depressionspakker eller en angstpakke. Hvor det er en blanding af, at man kan både snakke med læge og snakke med psykolog. Og det så gør det lidt bedre. Generelt kan man altid bruge lidt mere tid, tror jeg. Man er nødt til at prioritere det, som er så mest akut først, og så dem, som måske er mindre akutte, de bliver nødt til at vente. Men jeg synes ikke, det er sådan, at i hvert fald ikke i min hverdag, at jeg ikke har tid til at snakke med dem. Selvfølgelig kunne det være mere optimalt, sådan at jeg havde mere tid, eller at jeg kunne bruge tiden på en mere hensigtsmæssig måde. I dag bruger jeg rigtig meget tid på dokumentation, som kunne være brugt på noget andet, ikke? På ren som patientkontakt. Men sådan er det jo efterhånden i psykiatrien. Det er meget papirarbejde, og det stjæler vores tid på patienterne. Prøv at have så tidlig en indsats som muligt, hvis nogen har enten tung sygdom og disposition til det familien. Alle liv er kostbare, men også et ung liv, hvor der sker rigtig meget i de år, der er rigtig vigtigt at få hjælp. Det er ret højt prioriteret. Unge, de bliver prioriteret højere end dem, som er plus 18. Men dermed ikke sagt, at det kommer til hurtigere, fordi de hører til børne- og ungdomspsykiatrien, og der har været enormt lange ventelister. Men nu har man jo ændret lidt på det, og gået ind og lavet en ventetidsgaranti, som betyder, at princippet, der er skudt en masse private alternativer op, som gør, at de kan komme til lidt hurtigere, ikke? Men som udgangspunkt, så skal unge prioriteres meget højt. Ja, det er det faktisk. Det er et speciale, hvor der ikke er så høj en søgning. Men det er heldigvis, jeg ser her i Øst-Danmark, kommet en større søgning til, hvor læger ønsker at blive speciallæger i psykiatri. Der er jo rigtig mange stillinger, der ikke er besatte. Lægestanden som sådan er ret gammel. Og vupti, om 10 år, så har rigtig mange af de psykiater, der er der i dag, de er gået på pension. Ikke? Jeg tror, at det største problem egentlig, det er, at den tid, som psykiater bruger på patienter, den er efterhånden alt mere uhensigtsmæssigt fordelt på, at man ikke bruger tiden på patienten. Man kunne dybest set se måske dobbelt så mange patienter, som man gør i dag, hvis man ikke skulle bruge så meget tid på alt det lort, som man også skal. Og når man nu skal det, så betyder det, at man måske i løbet af en dag, hvor man går stuegang, ser 6 patienter i stedet for måske 10 patienter. Og det betyder, at alt andet lige, at der skal flere psykiater til, hvis lige så mange patienter skal ses af en psykiater. Skulle jeg ønske noget godt for, så er det, at vi meget mere sådan kan individuelt skræddersy behandling og tilpasse det til enkeltes behov. Hvis jeg kunne ændre på noget, så ville jeg halvere administrationen og øge mængden af klinisk arbejdende personale i psykiatrien. Og så tror jeg, at få sparket nogle høje herrer oppe i Region Hovedstaden og høje fruer.